Også i filmens verden er der kunstnere, som ikke er nomineret til en Zulu Award. Og en af dem, vi gerne vil hylde, det er dig, Ulf Pilgaard. Din debutfilm, den som ikke brænder i hop jævler, kan man vel godt kalde et epos uden grænser? Ja. Men der har jo været lidt kritik om, at det har været lidt svært at forstå, hvad den egentlige handling var i filmen. Altså, hvis man vil have noget, der er nemt at sluge, og man ikke behøver at tænke over, som ikke kræver det mindste af hjernen, så når man til livvagterne. Altså, jeg har skabt noget, jeg ikke er bange for at kalde kunst. Altså, stor kunst. Ja, men jeg er sådan set enig, Ulf Pilgaard. Jamen altså, lad os se traileren til Dem, som ikke brænder i hop jævler. Livet er ligesom en pose lakridser. Hvis du spiser hele posen på en gang, så kan du næsten ikke rumme det hele i sin mave. Vel? Imagine when life turns out to be better than you could hope for. Jeg håber, at vi kan leve sådan her til vores dages ende. Remember, sometimes people have to go to war. Fredstid er forbi Danmark, og jeg må drage krig. Fuck. Kan du have det godt, min dreng, til vi ses igen? Ja, hvis jeg ikke er død, inden du kommer tilbage. Fuck ja. From director Ulf Pilgaard comes a story of unending suspense and love, and the things that can come in between. Fuck. Action. Love. Suspense. With Academy Award nominee Laura Christensen and Zlatko Buric. Du skylder mig penge. Den som ikke brænder af har jævla. Jeg sagde ikke perle. Coming to a theater near you. Wow, Ulf Pilgaard. Det er da noget af det mest læksige lumselier, jeg længere har set, hva'? Ja, kunne det da godt. Ja. Der har dog været lidt kritik om, at du har valgt at blande lidt for mange genrer i en film. Du har faktisk taget alle genrer. Der er ingen grund til at begrænse sig til én genre. Det har man set igen og igen. Det er sgu da for helvede, når man blander tingene sammen, der opstår noget godt og noget nyt. Bare se på Paella og mulatter. De er altid smukke og smager godt. Jeg har fortjent den rigtige award. Lad være med at afbryde mig med det der typisk Zulu-læflen for den laveste fællesnævner. Remoulade danskeren, der har overholdt min film for at blive nomineret. Ja, det er ulækkert. Synes jeg, du kan sgu da stikke denne her trøste ting skråt op et sted, hvor den sikkert føler sig hjemme, men gud fader bevaret. Et talentløs omgangsshow her. Jeg har da aldrig oplevet noget lignende. Jeg har overhovedet ikke en kæft forstand på, hvad der virkelig er kvalitet, vel?